Vi kører. Fedt. Mark, tak fordi du kom. Super, super fedt. Jeg har glædet mig rigtig meget til det. Du skal jo til dit, hvad? Tredje OL? Ja. Jeg læste en artikel i Sydslesvig Tidende her i sidste weekend. Så står der, at man har bestemt at uddele 450.000 gratis kondomer til OL. Overskriften er fantastisk. Kondomrekord. Ja. Og 175.000 par glidecreme, ikke? Og nu har jeg jo kun været til Paralympics. Så jeg undrer mig lidt over, hvad er det, I laver? Hvis det er nødvendigt at ja. Ude det. Fordi... jeg ved sgu ikke, hvad fanden det lyder, da, det lyder da spændende. Ikke noget, du har, det er ikke noget, der er erfaringer med? Altså, jeg er gift. Okay, så, ja. Nej, ja, jo. Jeg ved ikke rigtigt, hvad der er, men altså, der er der nogen, der får en fest. Ja. Det kan vi da hurtigt slå fast, hvis man har ment, at det var nødvendigt. Ja. Med en glidecreme også. Jeg har inviteret dig til en lille udfordring. Det er simpelthen debuten. Du er den første i rækken. Det kommer til at fungere sådan her, at vi lige om lidt går over bagved, og så skal vi have en vandpongdyst, bliver det jo, fordi vi jo er elite sportsfolk, og derfor ikke må drikke øl. Hvis jeg vinder, så skal du kigge ind i kameraet bagefter, og så skal du sige, at... noget i retning af, at du er OL-atlet og på vej til OL, men at du ikke kan slå en mand med halvandet ben og tre fingre. Okay, så vi spiller altså om noget her? Ja. Til gengæld, hvis du vinder, så har jeg fundet en perfekt gave, som tænker nu, når du skal til Rio. Det er i hvert fald noget, som jeg overvejer selv at tage med. Så får du en badeand. Jeg har tænkt mig at gøre alt for at vinde den her badeand. Jeg har to børn derhjemme. De vil elske den her badeand. Yes. Det er den største, så vidt jeg ved, så er det den største badeand på det danske marked. Er det en aftale? Altså med den her præmie, ja. Med det her udsigt, så er jeg nødt til at sige ja. Fedt. Vi har hver 6 glas foran os med halvt vand i, og så har vi to selvfølgelig olympiske bordtennisbolde. Og planen er så, at man skal kaste bolden fra sin egen side over på modstanderens banehalvdel og ned i koppen. Når man rammer ned i koppen, så bliver koppen fjernet, og så er det simpelthen den, der først får taget modstanderens 6 koppe ud, der vinder. Nu tager vi den i stive arm, så prøver vi... Prøver vi det så godt vi kan. Jeg tænker, at gæsten lægger ud. Vi har to kast, og man må gøre hvad som helst. Altså, du må hive bukserne ned, når jeg skal til at kaste, eller du må... Alt er tilladt. Jeg går ind på fair play. Det er ikke nogen gentleman-sport. Ej. Oh. Det er godt blevet langt spillet her. Ja, vi står her i morgen også. Du er stor og pustet. Jeg tror, vi skal teste air condition. Jamen, så hæver jeg badebolden frem. Ja, der er den! Kom nu! Så fjerner jeg den. Ja, så rører jeg den ud. Fin motorik. Det er jo helt forkert. I skal løfte tungt og meget. Nu begynder jeg at aggressiv. Den sidder i øjet på dig lige lidt, Peter. Sådan der! Hold kæft, hvor det kører nu. Kom nu. Der er rimelig meget pres på. Ja. Jeg hører det fra tilskuerrækkerne. Ej, jeg synes, du begynder at have fedt spil nu. Sådan med dobbelt stus. Det er jo en udfordring, jeg har valgt, efter at jeg havde håbet på, at Mark var dårlig til den. Nu skal du være med. Hvis jeg bare rammer hernede, så er vi sgu... Jeg er bange for, hvis du først sænker en, så bliver du rigtig farlig. Ej. Ja! Endelig! Det er stærkt. Ja! Se nu! Hold kæft, det er lækkert! Med spin og det hele. Har du hældt skruet op? Nej! Tag den! Hvis du havde haft... 200 bolde til. En times tid mere. Ja. Så har du nailet dem alle sammen. Marco Madsen er altså ikke i stand til at slå en mand med halvandet ben og tre fingre. Sådan er det. Og så har jeg fået den der med hjem.